Jeg er en prinsesse fra Disney tegneserien. At synge og kæmpe med svære. Er det monande eller bedst kan jubbe, yeah, jubbe, yeah. Det er monande bedst kan eje. Er min disse veninde er ikke født som os. Er en dejlig skøn havfrue. Den eneste af sin sars. Juppie, yeah, juppie, yeah. Den eneste saks. Jasmin, hun vidste, hvordan Aladdin skulle se ud. Og ganske rar han var. Han kan forsvars min. Juppie, yeah, juppie, yeah. Jeg er den første prinsesse. På håndtas er min navn. Jeg har en indianiske rødder. Tatoverer kan jeg godt lide. Juppie, yeah, juppie, yeah. Tatoverer godt kan lide. Sylvie har fået et særne på Holmvog, Vok og Farm. Ganske vist som den eneste prinsesse, og det er ganske vist sejt. Juppie, yeah, juppie, yeah, det danser. Besides.